Jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget til, at jeg skulle have besøg af Emilia van Havn. Emilia van Havn er sociolog, og så er hun foredragsholder, og så er hun aktuel med denne her bog, Lady Cool. Og jeg vil rigtig, rigtig gerne høre, hvad er det, vi kvinder skal være stolte af, og hvorfor er det så svært for os kvinder at være stolte af, at vi er kvinder? Jeg er elsket, jeg er fri, jeg er smuk, jeg er vigtig. Det er enormt skamfuldt at snakke om, at man skammer sig, og derfor er det ikke rigtig noget, vi taler om. Der fandt jeg så sådan ved egen hjælp efterhånden ved at stykke en masse undersøgelser sammen, frem til sådan 5 løgne, som vi fortæller mest. Og den 5. mest udbredte løgn, det er simpelthen, at jeg har kun været i seng med 5 mænd. Eller tal der mindre, ikke? Det er det. Altså, og det er en løgn, det vil sige, at man lyver antallet forkert. Og det har noget at gøre med, at vi har vores værdi i, at vi er seksuelt eksklusive. Så hvis jeg siger, prøv her, du skal være rigtig ked af, at jeg har knaldet 100 mænd, fordi jeg bliver simpelthen bare det bedste, du nogensinde prøver. Ikke? Det siger man ikke. Der er lidt jomfruelighed over det på en eller anden måde. Og sex er noget, man kun har, hvis man er blevet gift, og det vil sige, dermed blevet socialt accepteret. Og det lyder jo som om, vi lever i middelalderen, når man taler om sådan noget der. Men siden at kvinder stadig går og lyver om det, så ligger det jo et eller andet sted, ikke? Den 4. mest brugte løgn. Ja, nej, den er ikke ny. Nå, med tøj. Med tøj, ja, og den kan alle kvinder genkende. Og det, der ligger bagved, er, at kvinder skal være det sociale køn. Det vil sige, at vi skal altid gå og tænke på andre. Så når vi bruger penge på os selv, så fremhæver vi os selv som vigtigere end andre. Og det vil sige, at vi er bange for, at det bliver sådan lidt egoistisk osv. Og det problem har mænd altså ikke. Hvis de har succes, så kører de en stor dyr bil eller et golfsæt, og de går og praler om det og viser, ligesom, se hvor dygtig jeg er. Der kan vi altså kvinder lære noget. Så vi skal passe på med hele tiden at falde i den fælde. Ikke? Men vi lyver jo altså igen om det, så fordi vi synes, det er lidt pinligt at bruge penge på os selv. Ikke? Den 3. mest brugte løgn er den her, undskyld, jeg mistede dit opkald, apropos det, du sagde lige før. Ikke? At i stedet for at sige, prøv her, jeg har ikke tid nu, der er noget andet, der er vigtigere for mig, men jeg vender tilbage. Så i stedet for at sige sandheden, for at vi er bange for at give udtryk for, at de andre betyder mindre end os, jamen så finder vi på en løgn. Der er sådan lidt, jeg kan ikke gøre for det-agtigt, det var universet, der sørgede for, at jeg ikke så dit opkald. Jeg var uheldig. Jeg var uheldig, det er ikke min skyld. Altså lad være med at tro, det er, fordi jeg ikke vil have noget med dig at gøre. Så igen det der med, at vi skal være det socialt tilgængelige køn. At det er os, der ligesom sørger for, at alle har det godt. Vi skal have ret til at sige, prøv at høre, det passer mig ikke nu, men når jeg vender tilbage til det, så kan jeg give dig min fulde opmærksomhed. Ikke? Den anden mest brugte løgn er, at jeg vejer kun 58 kilo. Eller et eller andet antal, der også det igen det er det jo shapewear, det kan gøre meget. Ikke? Nej, og det er en social løgn, vil jeg kalde, fordi der ligger enormt meget værdi i vores tid i at være tynd. Hvis du er en tynd kvinde, så har du en højere status, end hvis du er en tyk kvinde. Og det er jo frygteligt at skulle sidde og sige sådan en sætning. Men de kvinder, der så lyver om deres vægt, det er jo fordi, de forsøger at sige, at jeg vil gerne have en status, der er højere end den, jeg umiddelbart selv synes, jeg har. Ikke? Jeg er lidt pinlig over det, fordi hvis ikke man var pinlig over det, hvis ikke man følte, der lå en højere status i at være tyndere, så vil man ikke lyve om det. Og det er det, der hele tiden er hovedpointen i det her. Når vi lyver om noget, så er det fordi, vi i virkeligheden ikke tør stå ved os selv. Number one, det er, nej, jeg er ikke sur. Og umiddelbart, ikke? Så er den jo meget sjov, ikke? Men i virkeligheden er det et udtryk for, at vi faktisk ikke tør stå ved dem, vi er, det vi føler, de behov, vi har, osv. Og i stedet for at blive den der sure bitch, ikke? Så laver vi det som om, nej, jeg er ikke sur, ikke? Og så kan han så jo gætte sig til, at man er det, og så kan han komme med en masse opmærksomhed måske, som vi indirekte ønsker, men grundlæggende set et udtryk for, at vi ikke synes, vi kan tillade os at sige, prøv at høre, jeg er sur. Jeg blev enormt ked af det, du sagde. Jeg synes ikke, det er rart, men det er jo ikke ensbetydende med, at alt muligt. Altså, så vi får ikke en ærlig dialog, og vi tør heller ikke stå i de behov, vi har. Så det hele handler jo sådan set om det der med manglende evne eller mod til at stå ved sig selv. Og ligesom være grounded i forhold til, at jeg er kvinde, jeg er stolt af det. Og jeg vil sige, jeg synes, det er en mega vigtig bog, du har skrevet. Og så har jeg jo også været ude og høre dig holde foredrag flere gange, hvor jeg også bare kan mærke, at alle kvinder bare, wow, jeg skal ud og have en rød kjole, og jeg skal have rød læbestift, og jeg skal ud og fyre den af. Så du er i hvert fald med til at give et mod, eller give en styrke, eller i hvert fald mose noget selvværd på os alle sammen. Så tusind tak for det. Selv tak.